What up? Her for en uge eller to siden, der kidnappede lederen fra KKK. Fucking... Så... Åh! Oh! Bid den lige hovedet af ham. Og nu her har jeg hørt en lille fuld synge om, at der findes en pædofil i det her spil. En voksen mand, der er fucking grim, der har kidnappet en dreng, tror jeg det er, ned i en kælder. Og jeg ved ikke, hvad han laver med ham. Men jeg tænker i hvert fald, at vi skal redde ham. Prøv at se den der kø der, hvor klam den er. Den har brug for et bad. Men det har vi ikke tid til. Vi skal ud og redde verden. Hvis I selv vil finde pædofilen, så holder han til Rhodes. Den her gunman. Jeg kan ikke helt huske, hvordan han ser ud, men jeg kan i hvert fald huske, at han er fucking klam at kigge på. Jeg tænker først lige, vi går ind. Stille og roligt. Hvis... Har jeg gjort det? Han ligner bare en pedo. Fy for helvede. Jeg ved godt, det er et spil, ikke? Men jeg bliver søst. Jeg bliver sur på ham. Og kig mig i øjnene, når jeg snakker til dig, din fucking bums. Ej, så piller han så lige det der klamme hår. De har søst bare gjort ham klam med vilje. Men i hvert fald, nu er vi her. Han er her. Han er klar til at dø. Okay, lad os lige se her. Hvad har vi? Springfield Rifle. Vi giver ham lige nogle penge. Glad you take care of what's yours. Hold nu kæft. Vi får ham lige til at gøre noget arbejde, så giver vi ham nogle penge. Så bagefter, når vi har dræbt ham, så tager vi pengene tilbage. God idé. Ammo. Nå. Make sure you got enough rounds for it. Jeg er rimelig stacked. Jeg kunne godt bruge nogle pile måske. Det har jeg vist ikke. Nå der. Okay, motherfucker her. Han ved virkelig ikke, hvad der venter ham. Prøv at se ham. Jeg fucking... Og var jeg bare til min rifle op og plaf ham nu. Fuck et whack bål, man. Pedobål. Hvad er det, du skal nu? Skal du ned i kælderen? You're gonna buy something, right? Jeg har lige købt to ting. Slap af. Kæft, han er irriterende, man. Men jeg tror ikke, vi kan plaf ham med det samme. Man skal gå herned. Og så kalder ham der drengen på en. Og så burde vi kunne komme ind og skyde ham. Den fucking bums. Mister. Der. I've been trapped down here. Why are you dressed up like that? I've seen some sick perversions in my time, but this one might take the prize. No, wait, please. You gotta help me. It's that crazy gunsmith. He made me dress up like this. He's got me chained to the goddamn bird. Prøv lige at se ham, han ser jo helt færdig ud. You gotta do something, please. He's never gonna let me go. Det kunne være sjovt at bare lade ham være. Men for fanden. You gotta get me out of here. Jeg bliver nødt til at hjælpe en fellow American. Prøv at se hende der, hvad fuck ved hun, man. Okay, jeg skal være good guy. Nu skal jeg redde ham her. Lad os se her. Hvor har vi... Hvorfor kan jeg ikke tage min gun frem? You cannot use weapons or cause trouble in roads. Det er fordi jeg er sheriff. Hvordan skal jeg hjælpe dig, når jeg er sheriff? Okay. Det her, det er mærkeligt. Nå, sådan der. I want to see what's in that basement of yours. Show me. Right now. Nothing or no worse down there, I swear. Why don't I be the judge of that? Open it now! All right. Fuck, hvor er han klam. I've got my boy sleeping down there. Such a shame to wake him. You know, you can always come back after he wakes up. Ned. Gå. Fremad. You should stay away from me. Now what I tell you about talking to your paw that way? Ej, hvor er det klamt. Oh, thank God. What the fuck? Hvad er det for noget børnetøj? Don't shoot me, please! Just leave us be! Just what the hell is going on here? He was being a bad little boy, stealing candy from the store again. It's for his own good. I'm not your little boy, you mad son of a bitch! Altså, hvad nu? Skal jeg bare skyde ham? Don't take him away from me. He's all I got. Ej, så er han sådan en klam hest og alt muligt shit hernede. He ain't my father. Ej, hvor han også grim, altså. Den Fritz der. Det er næsten værre end hans. Lad mig lige loot den her hurtigt. Åh! Fuck, hvor sygt.
Just don't hold my boy. Hold nu din fucking kæft, vi fucking binder ham. Så, det bliver grineren. Hvad gør vi med ham her? Hvorfor skal jeg ikke binde ham? You bastard, why couldn't you stay out of this? Ej! Okay, godt. Godt, vi var lige ved at dø der. Hvorfor tog han ikke den op noget før? Lad os lige loot ham først. Sidder Clam Buckle, Sun's Drawing. Jeg kan ikke binde ham og tage ham med. Det er sgu da mærkeligt. Jeg havde lige regnet med, at jeg skulle få ham til en kroko. Lad os lige plaffe den hest der. What the fuck? Lad os lige cut ham free. Han kan lige gå op, og så chopper vi ham. Oi! The fuck? Jeg har lige dræbt en pedo, mand. Hvad kommer du her for? Din fucking bums, mand. Jeg har lige reddet hans søn for muligvis at blive kidnappet. Og så kommer han derop. Okay, hvad synes, hvad sker der? Nå, skulle jeg lige redde ham her. Sådan der. Nu bliver han skudt. Fuck dig, mand. Nå, skal vi komme væk herfra, mand. Jeg har ikke nogen panser efter os, det er altid noget. Jeg er rimelig ked af det lige nu, fordi jeg havde lige glædet mig til at fodre ham til en alligator, og så bagefter tage hans lig og smide det ud foran togskinnerne, så han kunne blive kørt over. Og den glæde er der ikke nogen, der skal tage fra mig. Derfor tænker jeg, at vi fanger en eller anden bums. Please, friend. You gotta help me out here. Come on, please. I'm out done here. Hvad fuck vil du? I'm gonna get these shackles off soon. I'm gone. Just shoot the shackles. One bullet. That's all. Jeg bliver nødt til at hjælpe en fellow kriminel. There you go. Oh, thank God. What the hell? Nu når jeg tænker over det. Lad os gøre det med ham, mand. Jeg skulle lige til at skyde ham. Det var sgu da smart. Du troede rigtigt, du skulle være en fri mand, hva'? Bare rolig, du skal nok leve. Du skal bare hen og møde en af mine gode venner. Mr. Kroko. Så er vi tilbage på spottet. Okay. Bare ro. Ej! Ikke! Nej! For helvede, mand. Kom herhen. Kom herhen, der er sgu da også Kroko. Og der er en kæmpe Kroko derude, mand. Okay, så redder vi bare lige lidt herhen, så du ikke får nøje på din usle hund. Er det der krokobobler? Er det ikke det? Eller er det? Nej, det er fisk. Der er også en kroko der, og det er ret nøjere end det her. Okay, jeg smider ham af lige her. Hvad fanden? Er det kviksand? What? Der er en padde. Oh, oh shit. Her, her, her. Jeg løber, jeg løber. Jeg elsker det der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, det er så fedt. Du skal ikke choppe mig også. Han lever sgu da stadig. What the fuck? Paddehat. Jeg må fodre hver en lille kroko, indtil de bliver mætte. Den tog bare lige en bid af hans ryg, tror jeg. Her. Shit. Det er sgu da en sygt dårlig kroko. Laver den? Dum kroko, mand. Du skal æde ham. Vi forestiller os bare, at det her det er ham pædofilen. Og vi skal ud med vores vrede, så vi lægger ham lige her. Det er perfekt, jo. Lad os lige loot ham, inden han dør. Så han lige kan mærke, hvor nederen det er. Sådan er det. Når man er en kriminel. Hvor kommer toget? Oh, shit. Shit. Han blev flækket, mand. Han ligger derhen. Skal vi hen og se ham? Nøj. Det sprøjtede bare med blod. Hvor er han? Han er væk. Blev han søst mast til uendelighed. Vi bliver nødt til at prøve det her igen. Sådan der.
Han ser ikke glad ud. Hvad? Hvad fuck? Gjorde jeg det? Kom her. Okay now. Ej, nu igen. Okay, det magter ikke. Det her, det var... Jeg dræber en pedo-video, og jeg prøver at få et tog over nogle mennesker, og det lykkedes kun én gang, videoen. Tak fordi I så med. Smid like for mere Red Dead. Smid ned i comment, hvis I har flere ting, jeg skal opdage. Og så må I sgu bare have det. Jeg skal lige løbe ind i et træ.